8. C har jo været her 2 gange for at se vores nuværende udstilling, der hedder Memory Flows Like the Tide at Dusk. Normalt kommer skoler og får vores planlagte forløb, men vi har simpelthen fundet ud af, at det fungerer bedst, hvis jeg taler med læreren først, og læreren siger, at vi er i gang med at arbejde med det her, og hvordan kan I understøtte og underbygge det. Det er en halv film, du får lov til at fortælle din erindring, men tak fordi du gad i hvert fald. Jeg fik egentlig en meget, meget fin rundvisning og gik og tænkte, og der var ikke nogen, der på noget tidspunkt sagde, så kunne I, så skal I gøre sådan og sådan. Så jeg skulle bare sætte på banen og blive lidt kreativt tænkende og blive inspireret ud fra det, jeg oplevede. Og så så jeg en film, som var en meget speciel kortfilm. Og så tænkte jeg, ej, det kunne være sjovt at lave noget anderledes. Så tænkte jeg, det kunne vi måske godt bruge til noget, det bliver sådan en, ikke bare en kortfilm, men en eksperimenterende kortfilm. Og hvad er det så egentlig også for et overemne, der var på den her udstilling? Og det var noget med erindringer, og så tænker jeg som dansklærer, det er en skriftlig genre, man skal kunne mestre i danskfaget. Så her har de set udstillinger og lavet sig inspirere af kunstneren. De har lavet workshop, hvor de har arbejdet med erindringskort, og de har også arbejdet med, hvordan man aktiverer sine sanser. Det var bare nogle fede forløb, de lavede, hvor de selv fik lov til at bruge tid på at fordybe sig kreativt, men også hvor de sådan lidt mere danskfagligt skulle gå ind i det, og det var faktisk noget, hvor jeg som dansklærer slet ikke skulle tænke. Jeg kunne bare komme med et hold elever i 2 dage, og så fik de lov til at bare være med i et undervisningsforløb, som de havde udarbejdet her fra museets side af, og det var vildt fedt. Vi lærte at arbejde sammen på en ny måde, og en anderledes måde, end vi plejer at gøre. Og så derfra skulle jeg så som dansklærer tage fat og sige, så skal vi i gang med det med kortfilmen, så snakker vi om genretræk, og hvordan kunne vi arbejde med billedsiden og lave storyboard, og vi havde vores medievejledere indover. Vi var ude at optage, og det hele taget langt forløb, men det er jo noget, jeg selv gjorde det til. Jeg kunne gøre, hvad jeg ville med det, men det tænkte jeg, det var meget sjovt at komme ind i det univers sammen med eleverne, også fordi kortfilm er faktisk en rigtig god genre også at have til 9. klassernes afgangsprøve i dansk. Så derfor tænker jeg, hey, det er jo 2 fluer med et smæk, når nu de også kan skrive en erindring. Altså, det var sådan sjovt, man ligesom havde ligesom en film at tage udgangspunkt i, og det var ikke lige så traditionelt, som det plejer. Der var så nogen, der gav os den idé, at vi skulle udstille, helt skulle ende i en udstilling, så det ikke bare var os selv, der skulle se filmene, og selv, der skulle læse vores erindringer. Og det gav eleverne ret meget blod på tanden. Det har også gjort, at vi blev færdige til en deadline, og man står her og holder færdigisering. Det bliver bare noget særligt, så det synes jeg også, de har fået rigtig meget ud af. Jeg synes, det gav sådan et, altså på en eller anden måde, en smule lille pres. Måske et godt pres, men man ligesom følte, man ligesom skulle lige yde lidt ekstra for ligesom at gøre det lidt bedre, ikke? Men samtidig så var det også bare altså super fed oplevelse at prøve. Den her lille model kan vi sagtens omforme og bruge til andre forløb. Men det kræver jo et lidt tættere samarbejde med læreren. Vi har skrevet sammen, Tina og jeg, også noget med, hvad er det for nogle mål, vi egentlig har for forløbet, og kan du ikke lide, og hvordan er det, I vil arbejde sådan helt ned i detaljen med det? Vi har haft mange møder sammen, men jeg vil sige, minimum 2 møder skal man jo have. Jeg kunne godt lide, at alle døre ligesom stod åbne. Jeg kunne gøre med det her sted, hvad jeg ville, og det er jo et fantastisk sted at være, og et fantastisk rum at få lov at gå rundt i. Så det har været super fedt. Det var spændende og udfordrende.